Wow, ja. Ja, så er vi på vej ind i junglen lige nord for Ballenhavn, hvor vi er ude for at se en geocacher i sit naturlige habitat. Vil du have en kuglepen med op? Det vil jeg nok egentlig gerne have. Så må du have kravlet 2 gange. Den geocacheren har nu fundet sit bytte og beviser nu sit høje evolutionsstade ved at bruge sin modsatrettede pege og tommelfinger til at åbne frugten. Er der ikke nogen hvad? Der er ikke nogen så gider jeg ikke optage mere.